her, det er al din smerte samlet i én video. Det kan altså være lige fra ting som at træde på en Lego-klods til at spille vand ud over dig selv. Altså nederen ting, eller ting, der gør ondt. Alt muligt her. Og hvis du kan komme igennem hele den her video ligesom os, så det er rimelig sejt. Ikke nat. Jeps. Ja. Inden vi lige starter på den her video her, så hvad skal man lige gøre, hvis man er ny nat? Jeg siger det jo hver gang, men det er subscribe. Ja, det er meget, meget vigtigt. Ja. Så skynd jer at subscribe, så kan jeg altså ikke glippe nogen videoer i fremtiden. Og lad os så tage et kig på ting, som altså er rimelig smertefulde. Alright, Nat. Det første, vi ser her, det er altså nogle strømper. Og jeg vil bare lige sige, at videoen er 1 minut og 43 sekunder lang. Oh, tror du, vi kan komme igennem det her? Nej, jeg har et eller andet. Jeg føler, der er et eller andet med noget, der kan slå hans fødder ind i et eller andet. Ja, det, vi må prøve at se, hvad der kommer til at ske, men ja, det er i hvert fald ren smerte i den her video her. Så lad os prøve at se, hvad den første smertefulde ting bliver. Han går... Nej, Nat. Det er det værste. Det er bare noller, det der. Ja, det er simpelthen ikke sjovt. Er der nogen, der synes, det der er sjovt? Skriv ned i kommentarfeltet, fordi nej, det tror jeg ikke. Altså, der er ikke en eneste, der synes, det der er fedt, jo. Altså, men jeg vil også sige, vi starter hårdt ud, ikke, Nat? Det gør vi. Ja. Ja, det er træls. Allerede nu, vi er 2 sekunder ind i videoen. Men vi starter altså hårdt ud her. Lad os prøve at se, hvad den næste ting er. Okay, vi har en nål, der ikke kan samles op. Ej! Ej, det er også træls. Den fortsætter med nålen her. Ej! Okay, ved du hvad? Altså, vi er 9 sekunder inde. Det her, det er nederen, Nat. Altså, du kender godt det der med, at man ikke kan sådan samle noget op, der bare lige ligger der. Altså, det ligger lige der, og jeg skal bare lige have den mellem fingrene, men den er så lille, så man kan ikke samle den op på den måde der. Jeg synes, det værste. Altså, det der også. Åh, mand. Nat, tror du, vi overlever den her video? Det er svært at sige. Det er en træls video, det her. Jeg ved ikke, om vi overlever. Nu må vi prøve at se. Vi prøver lige at se den næste ting. Er vi klar? Ja. Hvad er den næste? Det er nogen, der skal tegne lige med en linealer. Jeg kender godt det der. Hvor man lige kommer til. Ups. Det er ikke sjovt. Nej. Det er slemt, det her. Det her, det er altså virkelig en slem video. Men prøv lige at overveje med ned. Okay, det er selvfølgelig en ikke så slem tegning. Altså, han har ikke nået så langt i den, så han kan hurtigt lave den om. Ej, det er nederen. Prøv lige at forestille dig, hvis det var sådan en tegning, der var brugt lang tid på, eller et eller andet, ikke? Og så man laver den der. Og det var også bare med en tus eller sådan noget, der ikke kunne laves om. Eller en kuglepen. Det er rigtig træls, det der, Nat. Tør vi at se videre? 12 sekunder inden. Det bliver vi nok nødt til. Det bliver nok nødt til. Vi skal overleve den her video. Det skal vi simpelthen. Og vi håber selvfølgelig også, at I overlever. Vi vil helst ikke være medvirkende til, at der er nogen, der får et dødsfald af det her, vel? Bare at se videoen. Det håber vi ikke, så tak. Okay, den næste ting. En, der... Hvad? Nej! Et hår i munden! Nat! Også bare fordi, man forestiller sig det. Nej, det er det virkelig ikke. Det er så... Og jeg vil sige, vi er kat, så vi oplever det. Så det sker tit. Ja, det sker. Det gør det virkelig. Det er ikke sjovt. Det er det virkelig ikke. En høj mund. Puha. Nej, tak. Man sidder bare sådan og forestiller sig det nu. Især når man lige har kysset Olaf, så får man bare sådan en hel hårbold i munden. Mand. Okay, den er altså også træls. Vi er 18 sekunder inde. Det er et rent helvede, det her. Det er det virkelig. Det var endnu en træls ting. Jamen, det er jo super fedt. Yay, hvor nice. Lad os prøve at se videre og se, om der er flere slemme ting. Ja, et hår. Puha. Dypper en kugle. Det der var den, og så brækker den og falder ned i. Det har jeg aldrig rigtig gjort, det her, tror jeg. Dypper en kugle ned i, og så hvad? Og så brækker den. Nej! Nej! Altså, men hvad er det her nu? Ej, der kommer noget slemt, Nat. Du træder på den der. Det gør sådan, hvis man træder... Han træder ikke på den, det tror jeg ikke på. Nej, det gør han. Nej. I told you. Ja. Man. Det bliver prøvet lige at tænke alt fange. Sådan, ærlig snak indtil videre, ikke? Hvorfor er dem her så værst af dem, der har været der? Det var den første. Den første? Ja. Ja, bank tåen ind i et bordben. Også bare fordi, altså, hvis man virkelig bare banker hårdt. Men det er også bare lille tåen, ikke også? Ja. Ah, au. Det gør så ondt. Altså, det er virkelig... sindssygt. Altså, du skal virkelig stå i 30 sekunder og lige overveje dit liv. Ja, altså, det er rigtigt. Men jeg føler også... Au! Jeg føler, at den første, som du også nævner, der står man 30 sekunder. Sådan en her, der står man 10 sekunder. Ja. Det er sådan, det gør ondt i momentet, men og lige lidt også, efter, men det går hurtigere over. Du skal også tænke på, at du kan jo godt forstå lille tone. Ja, det er rigtigt. Det kan også derfor gøre så mega naller. Ja, det er true. Ja. True. Og jeg vil sige, nogle af dem gør ondt, men nogle af dem er også bare træls. For eksempel den med håret, det gør ikke ondt. Nej. Og den med at samle en nål op gør heller ikke ondt, det er bare træls. Altså det er det gider man ikke. Så jeg vil sige, den værste, det er også den første, som du også siger, Nat. Vi er halvvejs ind i videoen. Hvad sker der her? Han tager et billede eller en video, og så...
Nej! Åh, ved du hvad? Jeg har en god historie, Nat. Oh, jeg har en god historie. Fordi nede fra Bali, ikke også? Ja. Der mig og Shadys og Golden Tee og Spyplan var dernede. Vi havde lavet en mega god vlog til David Jær-kanalen, ja. Ikke? Du ved, ja. Hvis vi lige går herind. Bum. David Jær-kanalen. Vloggen lige her. Jeg ved faktisk ikke, om jeg endte med at bruge det billede. Eller om jeg brugte noget andet. Nej, jeg brugte det andet billede. Men okay. Du har set den her thumbnail her, ikke? I starten var det meningen, at thumbnailen skulle være et billede taget dernede. Så vi fik en eller anden dernede fra til at tage billedet. Ja. Og så det sådan her ud. Lidt mindre tommelfinger, men det var sådan, det var virkelig ubrugeligt som thumbnail, og det var det, jeg havde tiltænkt som thumbnail. Ej. Og det thumbnailen blev bare ødelagt. Og det værste er, at jeg så det først på flyveren. Altså, på vej hjem. Så det var sådan, ja, jeg havde ingen thumbnail til den video, fordi meningen var. Hvorfor har du aldrig vist mig det? Jamen, det ved jeg ikke, fordi jeg ikke brugte det. Jeg lagde det heller ikke op nogen steder. Det var et godt billede. Altså, gode vibes og god mand, at han lige ville tage et billede for os selvfølgelig. Men han holdt selvfølgelig lige fingeren foran linsen, ham nede på Bali, ikke? Så det er jo, hvad der sker. Men det er simpelthen det værste. Det er ikke træls. Wow, hvorfor siger jeg det? Det er rigtig træls. Har du nogensinde oplevet det med et vigtigt billede? Nej. Nej. Okay, så du har været heldig. Men du må vel have prøvet det. Tænker jeg da. Det føler jeg alle har. Ja. Så. Og det er oftest andre, når andre tager billeder af en. Altså, man tager selv rigtig gode billeder af andre, ikke? Men når nogen, der skal låne ens telefon, sådan random personer eller sådan noget, lige skal tage et billede af en. Det bliver aldrig godt. Sådan er det. Men lad os prøve at se videre. Den er rigtig træls. Nej, den! Okay. Det gør jeg faktisk ikke så meget mere. Nå. Det har jeg faktisk. Det er lang tid siden, jeg har gjort det. Jeg synes heller ikke, jeg gør det sådan rigtig mere. Jeg synes, det var meget i starten, lige når man fik telefon, du ved, da man var mindre. Fordi man ikke var vant til at have den i hænderne og sådan noget der. Mm. Men det ved jeg ikke. Jeg har ikke gjort det i lang tid, faktisk. I don't know. Men den er træls. Altså, det kan vi godt alle sammen blive enige om, ikke? Men at vi er ikke engang halvvejs igennem den her video, og der har været så mange træls ting. Altså, det er crazy, det her. Lad os prøve at se videre, og lad os se den næste. Nej, det er altså også træls, det her. Nej! Nat, det kan du skrive under på. Det har jeg prøvet før. Ja, det er irriterende. Ja, det er meget irriterende. Jeg er en type, der sviner rigtig meget i køkken, og Nat, hun hader det. Ja, det kan ske. Det er ikke bare meget, det er rigtig meget, du sviner i et køkken. Ja, det kan ske, ikke også? Altså, det skal der være plads til, at man godt må svine lidt i et køkken, hvis man bare husker at rydde op. Problemet er bare, Nat, vil du sige du ikke. Nej, du siger det simpelthen. Jeg rydder ikke op. Jeg glemmer det. Eller også er det fordi, at jeg bare er lidt doven, efter man sådan endelig har lavet mad. Eller jeg skal lige spise, og så gør jeg det efter, så glemmer du det. Det snakker vi ikke om. Jeg tror, vi kommer videre. Det har jeg aldrig prøvet det her før. Nej. Watch movies online, Google search. I'm not a robot. Og hvad så? Hvad? Er det det der, I'm not a robot? Er det nederen at slå? Det synes jeg ikke er et problem. I don't know. Den kan jeg ikke lige forstå, hvorfor jeg er her. Det ved jeg ikke, om du. Tror du, er det rigtigt, Nat? Var det den, der var irriterende? Det ved jeg ikke. Det synes jeg ikke. Okay, ved du hvad? Jeg går ud fra ham, at han spilder kaffen. Og det er rigtig nederen. Altså. Ja, det der, når man går og sådan lige. Bare lige skvulper lidt. Jeg går med rigtig mange kaffekopper. Gør du det? Har du oplevet det her mange gange? Nej, vi har også en underkop. Men der er der nogle gange, vi har spildt på underkoppen. Men det er også så skiftet bare. Men det sker jo sjældent. Ja, jamen det er det. Du er god til det her efterhånden. Jeg så også, jeg kan ikke huske, hvornår det var, at du bare var det et fad, hedder det det? Sådan et serveringsfad. Så bar du det tilbage. Nej, det var da vi var på Bornholm. Der havde vi bestilt noget på en fiskerestaurant. Og så skulle man selv tage det med op med sit eget fad og sådan noget der. Mm. Og der, vi skulle op ad en trappe og forbi alle mulige gæster og sådan noget der. Du var bare sindssyg. Du tog bare fadet der og bare gik med det. Altså, det så helt mærkeligt ud i forhold til, at du ikke var tjener på det tidspunkt. Altså, eller det var du, men sådan, du var ikke på arbejde. Yeah, du gik bare som en gæst. Mm. Men du gik mega professionelt med det fad der, som man selv skulle bære. Det var rimelig crazy at se. Det var bare en vane. Jamen det var det, og det er bare sådan en tjener ting. Fordi, til de her, som ikke ved det, Nat, hun er tjener på en restaurant. Og ja, det er hun god til. Simpelthen. Men ham her, han kunne i hvert fald ikke finde ud af at gå med en kaffekop. Det kan jeg heller ikke nogen gange. Det er træls, det der. Hvad sker der her? En trailer. Der lægger. Nej, det er træls. Loading i en trailer. Nej. Det er, eller bare generelt video. Altså den der bare dårlig connection. Eller det kan ske med alt. Altså YouTube, det er også, Netflix, det alt det der. X, ikke også, ja, der sker det også. Det er vi begyndt at se meget. Og så sådan, det er altså bare loading generelt på streaming.
Det er det værste. Altså, det tror jeg alle kan skrive under på. Det er sådan noget. Så nu skal vi nok lade være med at have den her video pauset mere. Nu eller vi kommer til at pause den mere, fordi vi skal lige snakke om det. Vi skal lige snakke om tingene, ikke? Men lad os hoppe videre. Lad os bare se. Okay, han. Den smerte. Albuen. Nej. Jeg kan huske den smerte hele vejen ind igennem armen og ned igennem kroppen. Det er bang. Og så lige, det er en ubeskrivelig følelse, fordi det er så altså det er sådan, det gør ondt, men det er også sådan. Ja. Den er slem. Det er også irriterende. Virkelig. Det er sådan citron hele vejen op igennem armen. Det er sådan, jeg kan ikke forklare det. Nej, den er bare rigtig slem. Ja. Den er virkelig slem. Jeg synes næsten, at den er på niveau med bank lille tåen ind. Nej. Mest fordi, fordi jeg synes, det her det sker oftere. Nej, det er ikke sket så meget længe. Okay, jeg synes, det her det sker oftere. Nej, det sker for mig rigtig ofte med at slå. Jeg tror, min lille tå er kronisk gået forstuet. Helt smadret? Ja. Den er, okay, damn. Det er, det er græs. Det er ikke godt. Men den er stadig træls, den her. Det er den. Lad os bare se videre. Spiser en vandmelon, og så han tabte noget. Eller hvad? Var det det? Nej! Det når det drøber ned af albuen. Heldigvis spiser jeg ikke så meget melon. Men det der, det er træls. Jeg kan godt huske det før, da jeg var barn, og jeg spiste sygt meget melon. Eller lige skolen, eller et eller andet, og så bare... det er nederen. Lad os se, næste åbner køleskabet, og der er ikke noget mad derinde, eller hvad? Er det bare det? Var det bare at åbne køleskabet, der ikke er noget mad? Jeg går ud fra, det er det. Jeg tror ikke, det er den der. Det er den der, hvor den der falder ned i teen. Det er så træls. Jeg hader det. Man skal rigtig meget på te. Den. Jeg drikker rigtig meget te, ja. Ja, man skal altid holde på den der. Og så falder den ned. Er du klar? Whoop! Nej! Og hvordan får man den op? Man bliver nødt til at fiske den op med en gaffel eller noget. Du kan ikke bruge fingrene, fordi det er så varmt. Åh, mand. Det er altså også træls. Ej! Den synes jeg er nederen. Den er virkelig irriterende. Den er rigtig nederen, den her. Den har jeg prøvet før. Mange gange. Mange gange. Det værste, ikke? Det er det der med, når man har en hvid trøje på eller et eller andet. Og skeen har været brugt til, du ved, sådan et eller andet, en chokoladepudding eller whatever. Sådan nogle ting, som ikke bare er noget hvidt noget, men sådan, du ved, noget eller gennemsigtigt eller et eller andet det. Noget, der har noget farve. Det er træls. Så ryger det direkte op på den hvide trøje, og så skal den bare direkte til vask. Altså, det er nederen. Det er det virkelig. Det synes jeg også er deroppe af i nederen ting. Rigtig slem, rigtig slem. Lad os prøve at se, hvad har vi her? Åbner sådan en. Ej. Nå, det bliver ved med at være slemt, det her jo. Altså, det der, det... Altså, det er træls, men det kunne have været værre, føler jeg. Jamen, jeg gjorde det for nyligt, ikke? Og det var sådan en... Det var faktisk sådan en proteinbudding, jeg gjorde det med. Og der skulle jeg decideret have fingeren ned i, for at vippe den op af. Fordi du kan ikke kræse den af siden. Så kunne du bare have skåret, jo. Jamen, jeg skal ikke have det der papir siddende op på kanten, jo. Det gider man da ikke. Nå, men jeg skulle decideret... Jamen, det gjorde jeg, og det var rigtig træls. Det vil jeg bare lige hilse at sige. Så den her, den er slem, synes jeg. Den er rigtig slem. Alright, lad os prøve at se den næste. Smider skeen ud. Kommer lige til at smide skeen ud i stedet for. Det har jeg gjort før. Det kender vi vist alle sammen, når man ikke lige tænker sig. Det der med, hvor man kommer til at smide det forkerte ud, det er så irriterende, for så skal man tage fisk det op. Man gør bare lige, hvad man er vant til, ikke? Mm-hmm. Og så... Ja. Nej, den er heller ikke sjov. Det er den virkelig ikke. Øv. Hvad? Han visker noget ud der, men... Altså, det er træls, ikke? Men sådan nederen er den heller ikke, for jeg tegner ikke så meget. Vil jeg bare lige sige. Men du tegner meget nogle gange. Ej, du er dårlig til at tegne. Ej, jeg er da ikke dårlig til at tegne. Jo, du er dårlig til at tegne. Nej, da jeg er virkelig dårlig. Du er decideret dårlig. Du har faktisk ikke set mig tegne særlig meget. Jo, det har jeg faktisk. Så det kan være, at jeg har et... Har jeg stadigvæk det hest, der du har lavet? Okay, vent, vi springer bare videre. Jeg er dårlig til at tegne. Du får ret. Du skal ikke vise hesten, Nat. Hvorfor? Du skal ikke vise hesten. Der er en hest. Vent lige lidt, jeg kan se, om jeg kan finde den. Nej, du skal ikke finde hesten. Jo. Nej, der er ikke nogen hest. Jo. Der er ikke nogen hest, som jeg har tegnet på noget bestemt tidspunkt overhovedet. Og du kan ikke finde den, Nat, hun har gået i gang med at lede efter den hest, jeg har tegnet. Og det er den grimmeste hest nogensinde, fordi jeg havde et minut til at tegne den til en challenge. Og så har hun gemt den, fordi den er mega grim. Og det ligner ikke engang en hest. Altså, Nat, jeg håber ikke, du kan finde den. Jeg håber, jeg har smidt den ud. Har du taget den? Hvad? Jeg håber, jeg har smidt den ud. Jeg tror, den er smidt ud. Det kunne jeg virkelig håbe. Nat? Ja? Du leder ikke efter den, vel? Jeg kan ikke finde den. Nå, det var godt. Vi hopper videre. Jeg er sindssygt professionel til at tegne. Vi snakker ikke om det. Alright, hvad sker der her? Ej!
Ej, når man skal binde snørbånd, og solbrillerne falder ned for håret, og taber nøglen, og taber det hele nat. Taber nøglen, taber det hele. Ah, men altså, det er træls. Især den med solbrillerne, den synes jeg virkelig er træls, når det lige sidder oppe i håret eller sådan eller. Eller nej, der i, man sætter ned i trøjen, du ved. Lige, ja, det er træls. Den er ikke sjov. Nej. Øv! Okay, døren lukker. Og hvad så? Huh? Det forstår jeg ikke. Nå, det var bare, der var en, der gik på toilettet, no. Og så skulle man selv på toilettet. Okay, men Nat, der er altså også nogle andre parts her. Yeah. Med alt din smerte samlet i en video. Men jeg tænker, at hvis den her video, den får rigtig mange likes, og der er rigtig mange, der skriver i kommentarfeltet, at de gerne vil se en part 2, så, så prøver vi at gøre det. Så laver vi en til. Tænker, det kunne være rigtig sjovt, men i hvert fald, tak fordi du så med på den her video. Nat, vil du sige noget? Tak fordi I gad os med. Ja, Nat sagde præcis det samme som mig. Men subscribe hvis du er ny, og så ses vi i den næste video. Hej hej! Hej, hej.